Kender du det med at gå og overveje at købe en brugt traktor, der måske har en masse år på banen og en frygtelig masse timer, for at pengepunkten den passer? Det kan man godt, men risikoen er der, at det kan blive en dyr forretning. Derfor synes jeg lige, du skal kigge med her. Mit navn er Bo Møjsen, og velkommen til gennemgangen af den her Deutz-Fahr 5080 Keyline. Det kan lyde som en lille motor, men her har vi altså en bumstærk motor, der har sit maksimale drejningsmoment ved 1500 omdrejninger, og faktisk fastholder det helt ned til 1200 omdrejninger. Selvom den er lille af størrelse, så er den altså stor af effekt. Her på højre side af traktoren, der har vi påfyldning af dieselolie og påfyldning af AdBlue. Nej, vi har ikke noget AdBlue på dem her. Så her får du altså en utrolig ukompliceret motor, uden de fordyrende led, som et AdBlue-anlæg kan medføre. Et af de punkter, du skal lægge væsentligt mærke til på den her 5080 Keyline, det er altså vores foraksel. Ligner det her foraksel på en 80 traktor? Nej, nærmere noget fra 140-150 heste. Her har vi en super kraftig egenproduceret foraksel. Altid standard med bremser ude i begge hjulnav. Din garanti for optimal bremsning under alle forhold. Bag motoren på den her kampagnemodel, der ligger der en mekanisk gearkasse med 15 gear frem og 15 gear bak. Alle lagt i H-form, som alle kan finde ud af. Dog er den krydret med vores koblingsfri vendegear op ved rattet, hvor vi har mulighed for at indstille vores aggressivitet frem bak. Det er altså en feature, du ikke finder på mange af de her små traktorer. Går vi længere bagud, så har vi en lift, der løfter 3,5 tons, en hitchkrog og 3 dobbeltvirkende udtag. Det er altså rimelig godt udstyret for en traktor i den her størrelse og priskategori. Hos Deutz-Fahr går vi ned på pris, men ikke på udstyr. Jo, godt nok snakker vi om en af de mindre modeller her, men derfor har vi ikke gået på kompromis med kabinen i den her kampagnemodel. Vi har en dejlig stor kabine med en dør, der åbner bredt op. Lav indstigningshøjde med kun 3 trin derop. Det gør altså, at den kan du holde til at hoppe ud og ind af mange gange om dagen. Prøv at følge med op. Herinde finder du dig hurtigt tilpas i det gode luftsæde, hvor du kan komme rigtig langt tilbage, så selv en fyr på 91, som i mit tilfælde, kan strække sine ben ud og have en god arbejdsdag herinde. Mekanisk gearkasse, som alle kan finde ud af. Koblingsfri vendegear med justerbar aggressivitet. 3 hydraulikudtag siddende her. Og så er krybegear altså standard i den her. En forholdsvis mekanisk traktor behøver ikke at være mekanisk hele vejen igennem. For eksempel har vi elektrisk tilkobling af firehjulstræk og differentialespær. Vi har vores stop-and-go-funktion, som gør, at vi kan koble ud og bremse på samme tid, kun ved at bruge vores bremsepedal. En super lækker feature, når du bruger for eksempel din frontlæsser. Vi har aircondition i kabinen, vi har vores glastag, som gør, at du har et super lysindfald og et super klima herinde, som gør den lange arbejdsdag meget sjovere. Altså, jeg kunne jo snakke herfra til midnat om den her fantastiske model, men hvis du vil høre mere end de her 3 minutter lige kan tillade, så synes jeg, at du skal tage fat i din lokale Deutz-Fahr-forhandler, så kan han fortælle dig meget mere om den her super kampagnemodel til den skarpe pris. Tak for denne gang. Vi ses.